Hej, og velkommen tilbage til, så jeg skulle sige Triber, men Taraja med mig. Ja, yeah, det er faktisk, I don't know om det er et stykke tid siden jeg sidst har spillet, men jo, selvfølgelig burde jeg vide om det er et stykke tid siden, men ja, yeah, det er et stykke tid siden jeg sidst har spillet. Et stykke tid siden, det er 12 dage siden. Måske ikke et stykke tid, men jeg skal snart rejse, så jeg skal rejse om 11 dage. Så der kommer nok ikke nogen videoer ud og sådan noget i 3 uger. Måske en måned. Men prøv at se, hvad jeg har lavet. Jeg har lavet væggen om. Eller om. Jeg har lavet væggen pæn. Og det minder mig lidt at gøre sådan her. Så kan man... Der op. Der og der. Yeah! Sådan der. Så det ser så... Hvad var det sket der? Oh. Lad os se. Oh, der er campfire. Fire arrow. Syv range damage. 4. Okay. Hvor er mine mænd der? Okay, de skader 2 mere. Jeg har cola. Yeah. Jeg skal se her. Stonewall. Det aner jeg ikke, om jeg vil lige nu. Jeg tror bare, jeg gør sådan her. Hvordan laver man så bedre ting og sådan noget? Er det en hammer? Hvad skal jeg bruge den til? Ikke rigtig noget. Okay, jeg skal have... helmet. Oj. Sådan der. Okay, jeg ser hardcore ud. Og jeg fik achievement. Prøv lige at se her. Wooden wall. Og det er det der torch. Wow. Og jeg har lavet... Til kisten. Okay. Hvor er... Cover, det tager vi bare med. Okay, det kan vi ikke. Nå, det cover. Jeg tror det var coin. Nå. Og en eller anden grund, da jeg begyndt... Eller da jeg kom ind i det her... det begyndte om lige nat. Men en eller anden grund, da jeg kom ind i det her, så spawnede jeg derover, hvor vi spawnede sidst. Det var lidt... Hey, vent. Jeg så ham... Harold the Mesh Merchant. Merchant. Fint. Okay. Altså jeg ved ikke, hvad man kan lave mere. I må meget gerne skrive ned i kommentarer, hvad man kan lave mere. For jeg har ingen idé. Prøv lige at se her. En bow. Jeg tror faktisk godt, jeg ved. Man skal gå ned af mine ting. Men for at gå ned af mine ting, så vil jeg faktisk gerne se her. Kan jeg teknisk set ikke smide sådan over der i. Cover break og cover bar. Okay, break, der kan, skal man have en stone. Skal man lave kopper, hus, hvor sejt. Jeg laver bare sådan her. Bare lave det hele om til, bare. Kan man så lave nogle kopper ting, eller hvad? Ikke hvad jeg kan se. Nej. Hvad er det, coins gør? Er det, Okay, cover, det lægger vi i kisten. Og 5 og 7. Okay, lad os gøre det ned. Butterfly. Damn. Go. Hvor skal du hen, hva'? Og by the way, jeg ved ikke, om vi kan se mørket, men jeg prøvede at fikse det. Det kunne jeg ikke helt. Så jeg håber, det her det er fint nok. Okay, lad os se her. Der er noget dernede. Nå, der er længe noget der, hvor vi var sidst. Lad os gå derned. For det var meget med spændende ting. Ej, men altså. Jeg raper dig lige foran min dør. Okay. Sådan der. Og jeg skal også lave gulv om, men... Dør. Surprise, motherfucker. Okay. Så
Så lad os gå hernede. Der er også noget deroppe. Nå, jeg rope. Hej, så... Okay. Men hvad sker der, hvis jeg går helt op? Lad os lige prøve at gå op. Jeg ved ikke, om jeg kan... Oh nej, zombier kommer, kan jeg høre. Jeg kan nok ikke se meget, hvad jeg laver. Men det håber jeg. Men af en eller anden grund tror jeg ikke på, at det kan. Så jeg skal lige gøre sådan her. Så. Og... Så graver vi lige. Åh ja, de tre. Ja, det er godt. Det skal jeg også bruge. I think. Spørgsmålet er, hvad er der deroppe? Ja, no idea, hvad der er deroppe. Prøv at se her. Jeg fik torch. Var det det? Fik jeg kun torch ud af det? Næh. Det er lidt spændende, hvad der er deroppe. Lad os gå derop, fordi... Jeg elsker at udforske. Det lød underligt. Og forkert. Aargh! Sådan der. Okay, der er intet. Nå, så der er ikke, det er ikke så spændende alligevel. Men der er zombier dernede. Åh, der er mange zombier her. Hvad gør jeg? YOLO. Der er en mini-zombie. Flygt! Kommer de med noget? Det håber jeg ikke. Hey, prøv at se. Hvem er du? Der kom zombie derfra. Okay, nej. I skal ikke komme ned. Nej. Hvem er du? Kush! Cut leg mark. Oh, sorry. That's Klingon for buy something or die. Jeg kan købe. Nice. Glow stick. Okay. Bucknet. Hvad skal man bruge? Iron anvil. Det kan jeg selv lave. Det er 100 p på. Mining helmet. One defend, one. Oh, one. Så jeg har tre. En sigil. Fast speed. I don't know. Allows to collection of hay from grass. Interesting. Oh shit. Oh. Holy shit, han skader meget. Ham der har noget. Hey, der kommer. Er det wood? Jeg troede, det var jord. Hvad? Hvordan? Okay. Køba. Okay. Køba. Så. Okay, hvad er sket dernede? Skal vi også have lidt sten? Jeg har også brug for, I guess. Ej, ikke nogen zombie attack. Hej zombie. Der er en skotte her, åbenbart. Kan jeg ikke sætte en fakkel? Lol. Kan jeg ramme dig igennem væggen? Så! I'm ready. Nej. Okay, jeg har faktisk bue og pile, jeg havde ikke glemt. Yeah. Get rigtig nu. Headshot, bitch. Headshot. Det kommer derop. Fuck det. En chest. Der er noget rope. Let bar. Right click to open. Waterleaf seed. Jeg har fået nogle seeds. Blink rod. Fire blossom. Hvor sejt. Og boomerang. Den kan jeg bruge. Hvor nice. Nice. Det der er ikke dårligt. Jeg tager den med. Okay, jeg skal se. Har vi mere herovre? I don't know. Prøv lige at se her, om vi har mere herovre. Er der mere her?
Er det let det her, jeg har fundet? Eller hvad er det, jeg har fundet? Okay, det er let. Er det ikke ret let? Okay, rolig nu, zombie. Ah, jeg tror ikke, der er noget, men der er vand der. I don't know. Jeg skal op. Eller ikke helt op. Oh, hej! Og en hæner. Tror du kan lege mig? Tror du kan lege med mig, hva'? Mr. Zombie. Lad os gå derop. For some reason. Hej. Der er en krukke. Kopper. Oh yeah. I love kopper. Og by the way, jeg ved ikke om lyden er god nok. Er spillet og lyd. For mig. Torch. Nice. Hvordan var det nu at lave torch? Det kan jeg ikke engang huske. Det er overhovedet ikke kigge lige nu. Skal man bruge meget bly i det her i terrarier? Det gør man ikke i Minecraft og Checkered og sådan noget. Og heller ikke i virkeligheden. Eller ikke super meget i hvert fald. Det er ikke så... Okay, hvor fører den hen hele vejen op toppen, eller hvad? Okay, jeg er stuck. Okay. Men jeg vil ikke oppe. Jeg vil ikke gå derop. Jeg vil gå ned. Hvad laver der en æren hernede? Hvad? What? Den lever sikkert hernede. Okay, det er sikkert et underligt sted at leve. Og hvad er det? Det er sand. Aha. Nej, ikke orm. Er der orm? Jellyfish. Blue. Det er der, jeg døde sidst. By giant worm. Nej, jeg håber ikke. Jeg kan godt huske, at jeg dræbte den sidst, men jeg håber ikke, den er der. Virkelig. Hvad er det? Det er bare sten. Okay. Let. For det er super let. Let. Er du farlig, jellyfish? Okay. Oh yeah. Hvad giver det? Sådan der. Nå. Lad mig placere. Sådan der. Hvad fik jeg? 2 sølv og cover. Nice. Not bad. Oh yeah. Hello. Hvad er det? Der er sådan noget blåt her. Det er Safir. Jeg kan se en type jellyfish dernede. Nice. Safir. Det tror jeg helt sikkert, jeg kommer til at bruge. Der blyer det hele deroppe. En heal potion. Og der er en til. Der. Krukke, jeg kommer efter dig. Arrows. Hvad er det der? I don't know. Og det mudder. Jeg gider ikke det. Lad os se, hvad der er mere hernede. Rigtig au. Du kan våge på det. To ting. Det jeg hader at svømme, fordi man kan ikke svømme sådan like... men svømmer ikke op. Sådan ligesom Minecraft og sådan noget, men drukner bare. Og for det andet, det er... Jeg kan ikke se noget. Det er virkelig lort. Nå! Så er der noget udfordring. Til gengæld valgte jeg ikke hard i starten. Det er godt, jeg ikke valgte hard. Så bliver jeg sikkert lidt for hard. Nu tænker jeg lidt.
Er der fall damage? Okay, det tror jeg ikke. Men jeg skal hente min ting og min... Okay, okay. Jeg har den her svær. Go, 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 go. Ohoho. Sådan der. Og lad os hurtigt tage tingene. Og lad os smutte. Okay. Sådan der. Okay, lad os lige hurtigt med tage tingene igen. Jeg skal gøre klar med mushroom. For det skal jeg bruge. Lige så snart jeg er tæt på at dø. Lidt og den der behøver ikke. Okay. Der. Safir. Okay. Og trælle, rope der. Shit. Okay. Hvad skal jeg have mere? Fakler. Og boomerang og bue. Sådan, jeg tror jeg ikke behøver mere. Oh, ammo. Both taste and flammable. Oh. Alright. Oh yeah, ninja. Nom nom. Okay, lad os se hvad der er her. Hvad fanden er der noget? Der er noget hyggeligt hernede. Hallo. Okay, der er ikke nogen her. Er der overhovedet noget? Hvad er det derovre, det jeg kan se? Jeg undrer mig lige, om der er noget hernede overhovedet. Jo, det er der. I hope so. Hvad er der her? Oh, en chest! Oh, lidt bare. Og angled statues. Og bomb! Oh yeah! Bomb! Water shit. Nej! Du er med dig! Oh! Jeg riggede den, hva'? Oh, det var sejt. Oh yeah. Begyndte med at være noob, men så kommer Langsimon op og bliver til en professional. Det var sej. Woo! Nice. Fik vi en onde cave chest. Og der fik vi noget silver og copper. Hvad er der mere? Altså der er det der slim derovre. I don't know. Lad os bare gå op, tror jeg. Og se hvad vi kan, hvad vi har fået indtil videre. Så lad os se her. Kan man ikke bare teleportere op eller andet? Jeg overgår ikke gå hele vejen op. Nu er der nogen sikkert på at sige, åh, du skal ikke teleportere, det er ned. Who cares? Okay. Rope. Damn it. Okay. Oh, man kan gøre sådan. Oh. I didn't know that. Oh. Jeg håber, det er morgen deroppe. Derinde vil jeg også gerne se. Fordi der er vand. Masser af vand. Jeg tænkte sådan, jeg fandt jo det der underwater chest. Så tænkte jeg, kan der være en chest også. Jeg tror det er morgen deroppe. Okay. Du sætter bare det samme ting, eller hvad? Hvordan fanden kan man have så meget sølv? Jeg tror bare ikke man skal dø, ligesom mig. Ja, jeg dør hele tiden. Whip rope. Okay. Og jeg kan sælge. Vent, hvad gør jeg? Okay. Aha. Jeg tror ikke, jeg skal bruge rope til noget, nemlig. Køb jeg lige? Nå. Jeg tror jeg nemlig ikke, jeg skal bruge med... Web.
Lad os æderkopsspind til noget. Sticky bomb! Åh ja, det lyder sejt! Den skal jeg helt klart beholde. Blue torch! Det lyder sejt. Og den skal jeg lave til mig selv. Vi ses! Jeg lukker lige døren, så der ikke kommer nogen monster og raber dig. Det er mere mig, jeg skal passe på. Jeg tror, han er bedre end mig. Jeg overvejer også at lave en fire arrows. Jeg tror, den er bedre, nemlig fire arrows. Så lad os prøve lige... Jo, den er lidt bedre. Men altså... Jeg har masser af penge. Lille mig. Køb bare en ny. Lille mig. Sådan der. Campfire. Åh, man får liv. Ah. Nice. Indoors campfire. Nej, nej, det skal udendørs. Campfire. Og så får man liv, når man står i siden af den. Nice. Okay. Vi kan lave det hele det lort om. Og mudderblok. Ja, det lyder ikke så godt at break. Eller sandstone block, det hedder det. Red brick. Gray brick. Glass. Pink vase. Jeg begynder at... Glas vil jeg gerne have. Sådan en vinduer. Men lad os lave flere etager, men kan man godt lave... Spørgsmålet er, kan man godt lave trapper? Altså, jeg ved godt, man kan lave dem her med platform, men det er ikke en slags trappe, vil jeg sige. Jeg kan selvfølgelig have rope. Er det ikke det samme rope, det her? Nå, throw the crate. Sej. Ups. Let. Det var virkelig let. Og købe! Jeg ved ikke, om det er positivt eller negativt, jeg har gjort. Altså... Ja. Sådan der. Sådan der. Throwing damage. Nice. Safir. Ja, hvad kan man lave ud af safir? I don't know. Og dem der kan man vist plante. Og wood, den tager jeg med. Og sværd smider jeg ud. Ud den. Let og... Ja. Der, dirt. Sige det, vi skal jeg bruge. Glows, det kan jeg ikke bruge. Okay. Clay, bomb. Og de seeds. Ja, der. Og hvad... så jeg kan... Breathe længere tid i vandet. Det er faktisk meget godt. Okay. Så lad os lige se her. Den lægger vi også der. Ja, den tager jeg med. Ja, den er også god at have, men jeg har healing potion, det er fint. Så skal vi lige se her. Siv. Oh yeah. Jeg troede, der var mere plads. Det er med. Nå. Okay. Nej, vent. Jeg prøver lige sammen det her op. Jeg så nemlig. Kan man gøre sådan her? Det er nemlig skraldespand. Okay. Hvor tror du skal hen, hva'? Yeah. Kan jeg teknisk set ikke lave let med let og copper ting? Prøv lige se her. Prøv lige at tage nogle af de ting med. Og så fire. Og så prøver vi at se her. En let anvil. Nå, det var ikke det. Jeg troede, det var en... Iron, men okay, let anvil. Og fishing rod, eller ja. Og en trapdoor, den kan jeg bruge. Okay. Lad os lave en anvil, og lad os se, hvad vi kan bygge. Masser af ting. Holy. Okay, minecart. Så skal jeg have rails, hvis jeg skal have minecart. Er der rails? Jo, der er. Hvor meget koster det? Any iron bar, det har jeg jo ikke. Og any wood.
Jeg har ikke nogen iron bar. Hvordan laver man det så? No. Og det er lead fence. Det er tøj. Wow. Trash can. Ej, skal den bruge jern? Hvad er det? Glass? What? Uses for special crafting. Det lyder godt. Men man skal bruge iron. Og jeg har ikke nogen heavy workbench. Det lyder også godt. Iron? Come on. Jeg har ikke noget. Empty bucket. In defense. Det skal bruge iron selvfølgelig. Let. Åh, jeg har 3 defense. Hvor meget let har jeg overhovedet? Jeg har 22. Jeg skal bruge... Holy shit, jeg skal bruge meget. Okay, der er short sword og long. Hvad skal jeg have? Very fast speed med 7 milli damage. Eller 11 milli damage med fast speed. Måske vil jeg tage... Fast. Jeg tror bare, jeg tager fast speed og 11 milli damage. Og det koster ikke super meget. Og hammer? Åh, jeg troede, det var en kniv eller noget. Copper helmet, det lyder ikke så godt. En boot, en 4 range damage. Hvad med let? 9? Åh, det er dobbelt så meget. Okay, hvad skal vi lave? Cooking pot. Der står ikke, hvad man kan, så det er vist dårligt. Okay, hvad skete der lige? Minecart er... Shane? Can we climb on? Er det så bedre end rope? I don't know. Skal vi have noget våben eller bedre ammo? Måske våben. Lad os tage våben. Sådan der. Smid. Okay. Nice. Så smider man det. Okay. Så der, så har jeg 14 tilbage, og jeg kan lave... Jeg kan selvfølgelig lave pickaxe, men... 43% pickaxe power og very fast. Fast og 35. Hvad er det? Okay. Let door. Nej, jeg har alligevel vunden. Det kan jeg ikke smadre en, tror jeg. Okay, så jeg tror bare, I vil lave en bue, I guess. Tror jeg. Sådan der. Eller hvad mindre jeg har råd til... Nej, det har jeg ikke. Nå, okay. Nice. Så har vi da noget med... Jeg har lavet. Bue der. Bue. Just. Okay. Okay, jeg skyder længere nu, tror jeg. Wow, den er hurtig. Hvorfor får jeg liv? Cozy fire. Jeg har ikke nogen indenfor. Jeg har herude, ja. Men ikke indenfor. Den her svampe vil faktisk gerne have. Ja, tak. Den giver mig 15 liv. Det er faktisk gode svampe. Sådan der. Nå, en sigel. Den skal jeg måske bruge til at plante. Skal jeg ikke det? Eller? Jo, det tror jeg. Måske skal vi nødt til ham. Okay, vi kan lige prøve. Og vi skal også have noget let. Og hvordan finder man jern? I don't really know. Vi skal have noget let. Hej! Hvor skal du hen? Vidste du godt, jeg kom? Okay. En sigel. Ja, jeg lige købte den. Og det her behøver vi vel ikke. Så en boomerang. Det er sådan... Iron anvil. Hey, kan du hjælpe mig, hvor man finder iron hen? Eller skal man selv crafte? Because I have no idea. No. Jeg tror også, jeg ender episode her. Lige om lidt. Go. Jeg har egentlig bemærket, at jeg løber faktisk hurtigt. Oh yeah. Okay. Lad os se her.
No, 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 no zombie alahi. No, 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 don't scream at me, bitch. And I can sing a little, no? Hi, Demonai. I can't come in, man. Kan jeg gøre sådan her? Åh, oh, okay. Trolig. Men jeg får liv her, gør jeg ikke? Spørgsmålet er, hvor meget får jeg? En sigel vil jeg gerne prøve, men... Hvor fanden har jeg kopper med? Jeg dør jo, hvis jeg... Nå. Gider lige være med... Gider lige være med bange på? Og hvorfor har den ene, jeg har sådan en... en fisk med ting på? Ikke, men altså... Nå. Men så ja, mange tak fordi I så med den her episode af Terraria med mig, og jeg håber, I godt kan lide det. Altså, jeg... Ja, jeg kan godt lide det spil. I love it. Okay. Men så ja, vi ses i næste episode af Terraria med mig.